Fra Engeland til Skotland. Det er en rigtig røverhistorie. Ja, der er ingen røver med, men jeg mener, det er bare skægt det hele. Der er ikke noget af det, der passer, men den er morsom. Fra Engeland til Skotland, der sejlede en brik. Med læk i begge ender om med rollen masterik. Og hele dusse, der vi kommer langvejs fra. Hurra for skippers kone, når vi ser Amerika. Vi havde ingen anker og heller ingen ret. Vi sejlede efter bølgerne og skippers gamle hat. Og hele dusse, der vi kommer langvejs fra. Hurra for skippers kone, når vi ser Amerika. Lanternerne i stavnen, vi aldrig hængte ud. Vi klarede os med lygten på kaptajnens røde skud. Og hælde dusse, da vi kommer langvejs fra. Hurra for skippers kone, når vi ser Amerika. Hver morgen og hver aften, så fik vi mælkegrød. Men det var den slags mælk, som ud i Nordsøen der flød. Og hælde dusse, da vi kommer langvejs fra. Hurra for skippers kone, når vi ser Amerika. Kahytten, som vi boede i, det var et brændeskur. Kompasset, det var skiven af gammel kukkehur. Og hælde dusse, da vi kommer langvejs fra. Hurra for skippers kone, når vi ser Amerika. Hvor skipper brylede konen både gul og blå hver dag. Så blev hun hejst i mastens top, det var det svenske flag. Og hælde dusse, da vi kommer langvejs fra. Hurra for skippers kone, når vi ser Amerika.